Så er vi tilbage med en meget, meget kort video. Og den her video vil vise Alexanders tværn. Cykeltur. Endelig vasketøjet. Bip, bip, bip. Jeg tror klokken er 1:30. Vi ses i morgen. Ja, nej, jeg ser ham i morgen. Det gør I måske ikke. Men jeg ser ham i morgen. Vi ses. Du så cykler en anden vej, Emil. Vi vil det med på et klip. Nå, vi ses.